Kungfu.com heter vinnaren i lopp 7, var ju här och vann lopp på Jägersro i somras. Det är Brian Kronhage som tränar Birger Jørgensen, segerkusk. Grattis! Tak. Vad bra han var. Ja, det er en bund og grund rigtig god hest. Han er vældig stor og kræver noget tid. Kroppen kan ikke rigtig bære ham endnu. Han har vel lidt med at snuble til en gang imellem, og han ikke får bokbenene med op under sig, men det er sådan der. Ja, det såg lite lurigt ut där vid mål. Ja, men det var flere gange undervejs, og så hver gang jeg ville tage farten lidt ud af ham, så snublede han til, så var jeg nødt til at holde fart. Så ja. Det var därför du körde på lite? Ja, det var derfor jeg kørte lidt. Vilken kapacitet han verkar ha. Jo, men det er der ingen tvivl om. Han har jo heller ikke startet så voldsomt mange gange, så han bare brug for lidt tid. Han bliver forhåbentlig bedre, når han bliver 5. Grattis! Tak så mycket. Birger Jørgensen, segerkusk. Brian Kronhage tränar vinnaren Kungfu.com.